Velkommen til Movie.dk, og velkommen til gala på Ghost in the Shell. Nå, her er også gala. Hello. Hi, nice to meet you. Rough night, huh? You're used to it. We saved you. And now you save others. Picture ourselves. They're tactical. I got night vision and x-ray. How many fingers am I holding up? Funny. Men hvad er det med det her Ghost in the Shell-univers, der gør, at vi lever os ind i det? Hvad er der fantastisk ved netop det? Altså, det er jo på en eller anden måde efterhånden ret retro på en eller anden måde. Det er meget 90'erne. Det er meget det der med, at det taler om et stort net, der er over hele verden, og som alle kan tabe ind til, og som er wow! Ikke? Så på en eller anden måde er der også noget lidt gammeldags over det, men det er virkelig den samme fornemmelse som i Matrix, som jo også stjal historien fra Ghost in the Shell. Ja. Og det er fascinerende, og det handler om, hvem man selv er. Altså, fordi det er jo hovedpersonen, kan ikke finde ud af, hvem hun er. Nej. Fordi hun er bygget op af sig selv og af mekaniske dele. Ja. Og det vil sige, hvem fanden er man så? Ja. Men det er jo det, vi alle sammen går og tænker på. Ikke ja, jeg, men alle jer andre. Ja, du ved godt, hvem du er jo, selvfølgelig. Ja. Tror vi nok. Jakob Stikken? Ja. I think it's a lot based on the AI thought. All of these philosophical thoughts that what is a soul? Can it be transferred? What is a ghost? And can you actually contain it in a shell? All of those things I think is amazing, and also I love the Matrix movies, so I started there, and then I was told that they were based on Ghost in the Shell, and then I was, of course, I have to see it, so, and I love it since then. Japanerne har bare den her lidt retro manga-stil, anime-stil, som jeg i hvert fald synes er virkelig fed. Ghost in the Shell er bare en meget interessant historie, den har mange lag. Vi har ikke rigtig nået at sådan helt sætte os ind i, hvad filmen præcis handler om, men jeg ved, det er science fiction, og jeg er en total sucker for science fiction. Okay. Så alene det er jo en win-win for mig. Jamen, det er også et særligt univers, så det er jo ikke en Shell-følge, at du kender det. Altså, nej. Ghost Shell, ikke? Shell-følge. Ja, det er ja. Okay. Jeg tænker også, det er jo faktisk lidt fantastisk, nu har du rejst verden rundt med filmen, at galaen her alligevel er på Shell-land. Ikke? Altså, jo, ja, okay. Sorry. Vi skal lige ind i. Vi skal lige arbejde med det. Det var skidegodt. Vi kan se, at vi har nogle fantastiske majors, der jo er her i dag på den lille løber. Det er jo det. Altså, tror du, Scarlett Johansson kan leve op til dem? Det håber jeg. Jeg er meget optimistisk omkring det i hvert fald. Do you think Scarlett Johansson can beat you as the major? I think she can do a pretty good job, but we'll have to see about that. Yeah. Tror I, at Pilot han sparker røv i filmen? 100%. Ja. Altså, jeg har stor tiltro til de der danske mandlige skuespillere fra tiden. De kører sgu med klatten. Men jeg er vildt spændt på at se. Jeg har jo kun hørt lidt om rollen, ikke? Og at den sådan er relativt stor, så jeg glæder mig ret meget. Vi har haft kontakt inden filmen på Twitter og på mail og på telefon, hvor vi har snakket om, hvad det her var for et univers. Men han kendte det jo godt i forvejen. Okay. Og jeg har måske, det eneste, jeg har sagt til ham, har overhovedet ikke hjulpet ham. Okay. For det, jeg sagde til ham, var, at I animerer, der kan man sgu ikke finde ud af, hvem personerne egentlig er. Nej. De er jo ikke så skarpt tegnet som i amerikanske film og europæiske film. Så derfor kunne jeg ikke fortælle ham noget. Okay. Så det, altså, det var figurer, der kunne være både gode og onde. De kunne være, altså, de bare på mange hemmeligheder. Ja. Måske har han brugt lidt af det alligevel. Okay. At det er en hemmelig figur. Man får ikke så meget at vide, så derfor er det også svært at spille. Ja. Jeg ved ikke, om det har hjulpet. Okay. Det sjove er med Jakob Stikkelmand, det er, at hans far hed Jørgen Stikkelmand. Ah. Og han var rektor for mig på Krabbe Skole. Okay. Og da Jørgen laver sin store udstilling omkring tegnefilm og tegneserier, så gjorde han det i min forældres galleri i 90'erne. Det er fandme en lille verden. Altså. Ja, men han er fantastisk. Det er sjældent, jeg har siddet med en journalist, no offense, og følt mig starstruck. Nej. Meget sjovt, du siger, at det er sjældent. Ja. Du sidder, altså Ghost in the Shell. Ja, lige præcis. Men du har jo set den, så kan du give os et par nøgleord om Pilou. Gør han det godt? Ja, sindssygt godt. Altså, han vokser med rollen fysisk set. Altså, han bliver større, end han er i virkeligheden. Helt hvordan det er foregået, ved jeg ikke. Han er den der store bjørn, der går rundt og hjælper The Major, som han jo helt klart elsker. Ja. Altså, og som han er vild med, men som han aldrig får, fordi det kan han ikke. Det findes ikke sådan noget. Nej, okay. Men i stedet for er han hendes hjælper, og han er jo i virkeligheden den mest, hvad skal man sige, menneskelige af alle figurerne i filmen. Ja. Så altså, vi skal jo ikke køre for meget dansker, men det er lidt også hans film. Han har, vil jeg sige, den moralske hovedrolle. Ja. Jamen, han gør det jo generelt også godt, så vi tog det også lidt som en Shell-følge, ja, at han klart. Er god. Altså, Shell. Nå, men jeg tror også, jeg skal videre. Det var fandme hyggeligt, Johan, som sædvanligt. Det var sindssygt fedt, mand. Det er jo det vildeste univers. Ja. Har du set filmen nu? Nej, jeg skal se den nu. Du skal se den nu? Ja.
Prøv nu at høre, du ser den 3D IMAX. Ja. Rupert er meget interesseret i at skabe et univers, som har tekstur og som er fyldestgørende. Ja. Ligesom det er i animen og i mangaen. Og du som nørd, og som jeg som nørd, du vil kunne sidde og sige, aha, det har de taget fra Innocence, det har de taget fra Ghost in the Shell, ja, ja. Det er fra gamle Shiro's manga, eller Standalone kom. Altså. Ej, hvor fedt. Det lyder som en rigtig fed pærevælling. Altså. Ej, det, jeg er sgu ret glad for den. Forhåbentlig er det her jo første film i en lang fortælling. Ja, det håber vi. Det har jeg ikke sagt til andre. Nej. lidt skæv spørgsmål, men det er kun fordi, jeg synes, han har sådan en fed frisyre i den her film. Ja. Den der kridt hvide, lidt sjove hår. Ja, ja. Så vi tænker på, at vi vil spørge alle, hvad sådan hans hår skal være i den næste film. Man kan vælge mellem afro, mohawk og svenskergarn. Hvad for en af de tre tror du vil klæde Pilot mest? Altså, jeg er jo altså svag for et godt svenskergarn, så det synes jeg, de skulle prøve. Det er svenskergarnet? Ja, fantastisk. Det, okay, det får din stemme. Ja. Altså, jeg stod automatisk selv og tænkte på afro. Det gjorde du? Så jeg er rimelig sikker på, at det er den, jeg ville gå med. Ja, jeg tror også, afro er min favorit. Jeg tror, at jeg virkelig vil klæde ham. Jeg havde håbet, I ville lave ham til Naruto med Naruto-hår, men okay. Ah, okay. Det er et godt alternativ. Vi tager den med i puljen også. Det er et godt spørgsmål, hva'? Jeg skal lige tænke her. Mohawk eller afro hælder jeg faktisk mest til. Du hælder til afro? Det er den mest populære i aften, kan jeg godt afsløre. Ja, mohawk det er også min eller favorit. Afro, men så jeg tænker afro. Siger du hælder afro? Hvad siger du? Jeg siger også afro. Også afro? Afro er vinderen. Tak skal jeg have. God fornøjelse med filmen. Honda helt op.